Nu tager du det roligt. Planking er det værste. Nej, planking er farligt for dig. Så godt. Jeg elsker planking. Drop det. Nej. Venner. Drop det. Venner. Hvad vil du? Jeg har hørt om jeres sygdom, så jeg er kommet her for at interviewe jer. Er det okay? Nej. Hvis vi snakker om planking. Okay. Hvad sker der for dig? Tag dig sammen, mand. Det tager jeg som et ja. Planking er godt. Jeg elsker Nu sætter hun sig ned og vil interviewe os. Undskyld. På grund af dig. Planking Jamen, er... jeg kan godt gå igen. elskes. Jeg gider den. Nej, bliv. Vi skal snakke om planking. Det er så godt. Okay, jamen så okay. Jeg er afhængig af planking. Jeg elsker planking. Jeg hedder Tina, og jeg er afhængig af planking. Jeg hedder Moss, og jeg elsker planking. Hvorfor planker I? Jeg er afhængig af det. Der gør det bare, fordi jeg elsker det. Hvor planker I henne? For det meste på skorsten. Jeg planker over det hele. Bare planking. Jeg elsker planking. Man planking på toilettet. Er du ikke til den slags? Nej. Det er en ny slags planking. Jeg tror, du skal se en bold. Ej, Mols. Ja, nej, okay. Mols mors. Mos. Det er okay. Nyt sted. Hvad er det, I holder? Det ved jeg fandme ikke. Jeg fandt den på vej herhen. Solskin er planket. Moss, hvad føler du, når du planker? Kærlighed. Jeg elsker at planke. Hvad med dig, Tina? Hvad føler du? Jeg hader det. Jeg kan ikke lade være. Jeg har sådan en følelse af had gennem hele kroppen. Nå, det var da ikke så rart. Nej. Jeg prøver at stoppe, men jeg kan ikke. Nå. Oh. Har I nogen familie? Nej, jeg har sgu ikke nogen familie. De skulle alle sammen forladt mig. Hvorfor? Fordi jeg planker så meget, som jeg gør. Jeg har en stor familie. De elsker at planke. Ligesom mig. For jeg elsker planking. Nu har de overtaget gulvet og bordet. Elsker I at planke? Nej. Jeg ligger godt her. Jeg elsker planking. Hvorfor? Det er bare sådan en rar følelse, man får. Okay, vi går videre. Er det okay, vi går videre? Ja. Eller skal I ligge der lidt mere? Okay, jeg vil godt videre nu. Er det okay, jeg går videre nu, for jeg kan fandme ikke mere. Jeg Okay, bliver liggende. okay, så går vi videre. Man ligger godt her. For helvede, hvor ligger jeg dårligt. Planking er jo bare livets skønhed.